jeg skal lave en karakter nu. Ja, men jeg synes fandme mandens krop er grim. Ja, jeg ved ikke lige, hvad han skal forestille. Det skulle sgu derfor, det hedder V, fordi han skulle have haft en V-neck for at dække det lort dertil. Ja. Jeg kan godt tænke mig at være herre grim, men så igen, hvis man ikke kan lave om på det senere, så kommer man nok til at fortryde det. Oh my god! Jeg tror ikke, jeg skal være grim med det, jeg tror, jeg skal være fucking skræmmende. Ja, det er nightmare fuel, det der. Vlad von Kortstein. Åh nej, nu kommer jeg sikkert til at være... Se det her. Det er Barbara. Det er Barbara in your nightmares. It's Barbara in your nightmares. Jeg vidste, at det ville være... Jeg hedder Vladimir Scooten. Så vil jeg sgu også lave en meme-character-navn. Ja, jeg er så Vladimir Pooping. Du er Vladimir Pooping, og jeg er Vladimir Pudding. Sorry, your chosen name is invalid. Er det fordi, det skal være ét navn, tror du? Prøv lige at fjerne spacet. Nå, så må vi jo sgu længere ud, eller noget. Lige kom længere ud. Choose a starting location. Vi tager east. Bare lige så du ved det. Ej, jeg vil altså hellere i vest, dude. Fuck, jeg har gjort det! Ej, jeg laver sjov. Ved du engang, at west er den bedste, for satan? Ej, altså true to lawn jo. Der er det jo faktisk... Au, for helvede, hey! Undskyld! Hey. Hallo! Jeg stod bare slå løs, fordi der var et eller andet usynligt, og så er det dig. Der er ikke PvP på. Jeg kan da godt sætte PvP på, hvis det er. Nej. Look at this fucking idiot. Jeg ved ikke, hvad det her det gør endnu. En C. Nå, jamen det blokker projektiler og healer dig lidt sådan. Jannik. Vi skal ind i skyggen jo. Hvad skal vi det? Ja, gud fanden skal vi det? Det er jo morgen. Jamen, jeg havde sådan set måske og måske ikke glemt, at jeg var en vampyr. Ja, man kan trykke F for feed. Hvad feed fanden er det hostile. Her? Hold to teleport. Alright, let's do. Nå. Det er en flammus. Man kan ikke gøre det, mens man carry resources. Resources. Brænder jeg her? Hey, jeg brænder nu. Se, jeg brænder. Ej, ja, jeg kan godt se, jeg brænder også. Er der nul? Hvis der er overhovedet HP. Nå. Satan. Hvordan skete det der? Get it. Yeah, I'm getting. Oh, jeg spiser den! Jeg er i gang med at spise det nu. Mit animal hide. Okay, så loot er ikke shared. Er det ikke? Fik du det? Nej, jeg mener altså, det er sådan, vi deler ikke. Hvad, hvis du samler noget op, så får jeg det ikke. Så jeg fik ingenting der. The sun is burning. Jeg har glemt solcremen. Ej, der er en ged her, der er level 16. Hvor fuck kan du se en ged her? Ah, jeg er næsten død! Jeg brænder! Det skal også være i skyggen. Hvor fanden blev den af, den ged? Det var også en hjort, men... What's the difference? Hey, I use blood meant to exchange blood for health? Expose vein? Hvad fuck skal det betyde? Hey. Se det her! Hey, du kan tanke op på mig! Ah, jeg brænder igen! Hey, jeg har fundet, hvad du kalder en ged. Der er en fat fucking bjørn herovre. I level 18. Jeg tror ikke, jeg kan det her. Ej, det kan jeg ikke. Jeg skal bruge noget f***ing salve. Det er en ting, der er stensikker. Nå. Jeg står og kæmper mod en level 18 bjørn her. Skal du lige have... Vent, der kommer mennesker! Jeg feeder. Jeg har brug for noget HP. Okay. Jeg skal lige finde ud af med det her fucking... Hvad var det for noget med... Hvor den var lidt i tvivl om med blot og sådan noget? Det var kontrol. Så kan du trykke blodmente. Men hvad er forskellen på bold? Hvad er det? Så healer du dig selv, mens du recover HP. Ja, men der stod, man exchangede noget for det. Ja, du exchange blod for det. Consume 0,2 liter blood per second. Ah, så den der blood pool der, det er noget... I don't know.
Janik, du brænder sgu lige. Ja, nå. Går ikke så godt for mig. Hey, the moon is rising. Hvorfor fanden bruger du ikke din økse? Men jeg har sgu ikke nogen økse. Hvad fanden, man kan dual wield? Hvor fanden har du fået en økse fra, mester? Den er da crafted. Ja, det kan jeg da ved Gud, ikke? Hvad fanden har du ikke færdiggjort din craft? Nej, jeg mangler lige at lave bootsene endnu. Dem er jeg gerne med at lave noget. Så lav da de sko for fanden, så vi kan komme via, og vi skal jo fandme... Hey, prøv at se min nak. Jeg har haft hold i nakken siden i går. Den skal have noget for ikke at decay, dude. Insert blood essence. Åh, ja, dem har jeg nogle af her. Jeg skal lige have nogle vægge, åbenbart. Okay, construct and interact with a sawmill. Oh shit, den er stor! Den placerer jeg herovre i hjørnet, så... Look at that shit! Is that cool or what? Så kan vi simpelthen lave lumper om til planks og sawdust, okay. Det er sgu da cool nok det her, man kan sgu da bygge ret meget. Ja. Det må man sige. Det må man sige, man kan. Sådan, sådan. Så bliver der sgu fandme, ja. Og det er cool. Hvad laver du så ud af det, eller er det bare for at lave lys? Nej, så er det mist. Jamen, hvad gør vi med mist? Det er tog. Oh, for at dække fra solen måske? Ja. Hvor genial. Fuck, det er cool. Ja, så går... Så, for satan, nu er jeg altså gået i seng. Godnat. Jamen, godnat da. Hvad sker der nu? Ingenting. Tiden går ikke videre, gør den det? Prøv lige at wake up. Nice. Nej, jeg tror ikke tiden går videre af det. Jeg tror bare, det er for at dække en person. Eller hvis man går FK eller sådan noget. From my slumber, I awaken! Hvad er det? Exquisite heart. Hvad er det her? Blood press? Ja. Yeah. Ah, det er dem, vi skal bruge til at blive ved med at holde vores base op. That's the motherfucker. Oh shit. Stab that bitch. Stik din i røven, man. Og den er ikke særlig svær, da. Ikke når vi er to. Ja. Skal man spise den, eller? Jeg tror bare, vi skal nakke den. Ja, vi skal faktisk. Feed. Vi skal feed. Extract blood. Åh. Lækkert, vi ikke skulle til at finde en mere. Ja. Åh, den havde masser af animal hide og sådan noget. Vampiric power. Åh, I am wolf. Woof. Woof. Oh shit. Det er dag. Ja, lad os lige Hey, bliver du brændt i ulveform? Det ved jeg faktisk ikke. Nope, vi bliver ikke brændt i ulveform. Jo, vi gør. Jeg husker lige at trash hele stedet. Man skal passe på, man ikke bliver solbrændt. For satan. Ja, vi skal fandme... Altså, vi skal åbenbart have meget høj SPF. Ja. Det er noget af en sol, der... Ah! Der ved noget. Er den herinde, eller hvad? Det håber jeg det lidt. Vi er ikke derinde. Ej, jeg tror, shit! Oh my god! Det kan vi ikke, Sean. Ud! Kan ikke løb! Nå, jeg ved da godt, hvad vi skulle have gjort. Undskyld. Det var nok dig, der skulle have spist den. Ja, så vil jeg spise den. Nej, ikke. Nej, jeg glemte at spise den. Nej, det vi nok skulle have gjort, det var jo at gå ind og så lukke dem der ud, og så lade dem kæmpe mod dem. Jamen, jeg er helt enig. Det skulle vi have gjort. Det må være... Hey, det er han. Ah. Det er Kelly the Frost Archer. Det er jo det der med blood type, det er jo fucking cool. Ja. Så hvis jeg spiser en masse creature blodtyper, så kan jeg få damage reduction og movement speed og sådan noget. Nej, det er mere kvaliteten af personen. For helvede. Nå, er det kvaliteten, så ikke hvis jeg spiser flere? Yep. Ja, det kan jeg godt se. Creature 1%. Jeg tjekker lige, om jeg får creature 2%. Jeg healer lige. Ah, ja, okay. Det er kvalitet. Hun frøs mig! Jeg går altså også lige... Jeg går lige tilbage og healer sådan. Jamen, så kæmper jeg da bare mod hende. Nej, det gør du jo ikke! Hun er kommet ind til mig i min bygning! Hvor blev hun af? Hun er usynlig! Ja. Det er noget trick, pis.
Hey, course tread. Freeze. Uh-oh. Hun er jo syg i hovedet. Skyd mig. Haha. Hvor syg, jeg kan se hende. Der var i hjørnet. Okay, er spydet bare det bedste, eller hvad? Ja, spydet er uden tvivl det bedste. Åh, for helvede! Jeg tager sgu lige, Rolig, jeg dræber hende. Hun er død. Så er det fandme nu. Amen. Hvilken ability er det her, siger vi? Det er... J-swap abilities. Så hvis nu jeg siger, at jeg gider ikke at have mit R mere, så går sådan her. Ja, okay. Nice. Nej, prøv at komme herned. Der er et eller andet mere. Han har også V-blod. Ja. Borgsvein Ravager. Prøv at nakke ham. Det var jo. Tag mig lige med alle små her. Husk, du har sådan en ability nu, Kuh. Hvad er det? Åh, fedt! Var det med weapon upgrader, vi fik der, eller hvad? Åh, shit, ja. Jeg er næsten død. Uh-oh. Åh, nej. Janneke dør. Nej, du gør ikke! Åh, shit, det tager lang tid. Åh, nej. Ej, cancel! Jeg kan ikke cancel!